er mange af jer derude, der undrer jer over, hvordan mit setup egentlig ser ud. Og derfor tænker jeg, hvorfor ikke bare lade mig vise jer mit setup sådan? Det kunne være rimelig fedt, ja. Så i den her video kommer jeg til at vise jer mit setup / roomtour. Så jeg håber bare, I vil nyde det. Men før vi kommer til setupet, så tænker jeg lige, I skal gå ned og subscribe og like den her video her, fordi det vil virkelig gøre mig glad. Så med ikke andet at sige, så hopper vi bare ind i videoen. Okay, som det allerførste her, så har vi mit setup. Og det ser selvfølgelig rimelig cool ud. Og jeg kommer til at gå over alle de forskellige specs og sådan nogle ting, hvad jeg har købt og hvad jeg har. Men ja, det her det er egentlig bare mit setup. Det er rimelig decent. Det er okay, synes jeg selv, til hvad jeg selv laver. Vi starter bare ud med, at vi har en lille klok dernede, købt fra Amazon til ingen penge. Så har vi selvfølgelig min musemåtte. Ja, I troede, jeg skulle gå ind til PC, men det bliver den sidste ting, der kommer til at være herhen ved setupet. Men så har vi min musemåtte. Det er fra et firma, der hedder Wallhack. Det står lige her. Det er et rigtig praktisk eksemplar af en musemåtte. Jeg har også nogle andre, der ligger sådan hen mod det andet sted derhen er. Men det kan vi lige se lidt senere på. Så har vi min mus, den jeg købte. Hvis I ikke allerede har set den, så gå ind og kig på den video, hvor jeg køber den her mus her. Og ellers så har vi en lille kasse her. I undrer sikkert, hvad der er i den her kasse her. Og det er lidt svært at åbne med en hånd. Bam, der har vi det. Det er simpelthen min mikrofon, og jeg har hernede i. Det er sådan en, jeg har på lige nu. Og det næste vi har, det er simpelthen keyboardet her. Og det er virkelig lækkert at høre på. Prøv at høre her. Ja, det er et rigtig lækkert keyboard. Men keyboardet, det er fra et firma, der hedder Gravistar, og firmaets logo ser egentlig sådan der ud, som den her keycap der. Synes jeg er mega sjovt egentlig. Og så har vi selvfølgelig min mikrofon, som så er holdt af noget, der hedder en Elgato Wavearm. Og jeg skal faktisk til at købe en ny mikrofon, men jeg kunne simpelthen ikke vente med at lave den her video, til jeg købte den der nye mikrofon her selvfølgelig. Men mikrofonen er det, der hedder en Beacon mic. Den er sådan lidt okay. Til forskel med, det er kun af en USB mikrofon. Holy, jeg synes kablet bliver strukket en lille smule lige nu. Men til forskel med, det er en USB-mikrofon, så er den rimelig god til prisen. Og så tænker vi skal starte ud med... Nej, vi tænker, at jeg starter ud med den her skærm her egentlig. Vi tager den her lige efter. Men det er en AOC-skærm, som er rimelig gammel. Jeg har også en lille flænge lige der. Den er nok lidt svær at se på kamera. Men ja, der er en lille flænge i den. Men det er egentlig bare en 1080 skærm med 165 Hz, og det betyder, at den kan køre 165 fps in-game. Men det er min second monitor. Den har jeg haft lige siden, jeg ved ikke hvor lang tid. Jeg tror, den er ved at være sådan 6 år gammel. Den virker til det, den skal virke til. Så har vi så min primære skærm, som koster omkring sådan de 8.000 kroner. Og det er en Asus ROG skærm. Og jeg ved ikke lige helt alle de der numre, der kommer efter. Alle skærme har et eller andet mærkeligt navn. Men den her skærm den kører 360 fps, eller hertz som det så er, og 1440p. Og det er en OLED-skærm, som betyder, at den er sådan en lille smule ekstra tynd her om bagved. Ovenpå den har vi en BenQ Lite ting. Jeg ved ikke lige helt, hvad man skal kalde den, men ja, som I kan se, hvis jeg kigger op i den lige nu, så burde der være sådan en lys her. Og det lyser ned på bordet, så hvis jeg slukker den lige nu, så burde I godt kunne se, ja, så forsvinder alt lyset. Og selvfølgelig har vi så min kameraarm, det her, hvor at det her kamera egentlig skal sidde og kig på mig, imens jeg sidder og spiller eller noget i den stil. Og så har vi computeren sig selv. Og det er sådan en rimelig okay computer. Jeg har selv bygget den, så det er okay. Den så ikke sådan der ud til at starte med, fordi jeg blev hacket her for en måned siden, så blev jeg nødt til at skifte motherboard ud, og så var jeg sådan lidt bekymret, fordi det motherboard, jeg har købt, ikke passede til den kasse, jeg havde før, så jeg blev sådan til at købe en ny kasse. Men jeg er kommet af med det andet og fået nye ting. Så jeg ved, at jeg har en Lian Li cooling case, AIO hedder det så. Jeg har en AMD 7800 X3D. Jeg har Trident T Royal RAM, og det er nogle rimelig lækre basser her. De koster cirka sådan 5.000 stykket nu, hvis du køber de her to, det er 5.000 kroner. Så rimelig dyrt for RAM, vil jeg selv sige. Det er alle sammen rigtig Lian Li fans, der er her. Og grafikkortet er et 4070 Super MSI. Motherboardet, som holder det hele, det er en Gigabyte backwards compatible, et eller andet White Snow Elite Plus, halløjsa. Ja, den er rimelig okay. Det er så i hvert fald så meget, jeg har forstået. Og så er der selvfølgelig om bagved, hvor der er en PSU, som så er power supplyen. Det er en 850 watt guld, som rimelig meget standard til sådan en PC her. Det var lige før jeg glemte noget faktisk. Jeg kigger lige ned, fordi at jeg er så høj, at jeg kigger bare på alle de her ting, der er lige her. Men jeg glemte sådan helt at kigge ned her, fordi jeg har jo egentlig et headset her, og de hedder et eller andet Orchestra Pro Kiwi. Firmaet hedder Kiwi, tror jeg det er, og de er rimelig lækre, dem her. De koster omkring 2.000 kroner, men så er de ikke sådan helt så lange, så derfor bliver jeg nødt til at købe det her headset her. Og det er et SteelSeries Arctic
Pro et eller andet halløjse. De koster også sådan, jeg ved ikke hvad, 2500 uden tilbud. Jeg købte dem til 1700 på mega meget tilbud her i december, så de hjalp mig rimelig meget, der var til et LAN bare det ikke havde langt nok længde til, at det der headset der kunne nå mit hoved. Og som stol har jeg egentlig bare en stol, jeg har lånt af min far, fordi at jeg har også egentlig en anden stol, og den står lige her, og det er en Secret stol. Men jeg bruger den ikke så meget. Jeg har sådan lidt rygproblemer, så den hjælper ikke sådan særlig meget på det åbenbart. Jeg får mere ondt i ryggen af at sidde på den her stol her. Men den har jeg også givet sådan omkring 5.000 for, så det er lidt spild af penge. Men den har et rimelig fedt backdesign alligevel, som er rimelig fedt. Men for pengene, så synes jeg ikke, at det er værd. Og ved siden af har vi en ekstra PC, som jeg købte af en af mine venner, der stadig stikkerspuf for, da han havde den. Men jeg har rengjort den lidt, puttet nye ting ind i den, selvfølgelig opgraderet mig en lille smule. Og ja, den er meget fin. Den er bare stået her nu, og jeg skal have den sådan, at den kan virke sammen med den der PC der. Og så arbejder de sammen til, at hvis der er livestreamer eller optager en video, så er det den der tager alt loaden. Så den bare kører på spillet i sig selv. Og så har vi et ekstra keyboard. Det er et Razer Huntsman 3 fra Japan, så det ser lidt underligt ud med det der basebar der. Så har vi den der recorder ting her. Det er den, der gør, at de kan arbejde sammen PC'erne, men ja, det er meget fint. Jeg har også et lille hjørne her, og jeg har en Sunjin Woo-figur, som jeg købte i Japan, der var derhen. Sammen med nogle Funko Pops, jeg har købt lidt af hver. Den der, de er fra Italien, den er fra... Jeg kan ikke helt huske det, men den er fra et eller andet land, jeg ikke helt kan huske. Den der har vi noget manga herinde, endnu mere manga, og nogle figurer, og noget Lego selvfølgelig. Og så har vi så en hel masse Funko Pops her, men der er nogle af dem, der stadig ikke er i kassen, og nogle af dem, der er pakket ud. Og ved siden af hjørnet har vi simpelthen en hel masse, og jeg mener forfærdelig masse Funko Pops. Ja, men vi kan starte fra det ene hjørne. Her har vi så en relativt ny Funko Pops, jeg købte, som er rimelig exclusive. Som I kan se, så er den egentlig see-through. Den her kasse her, den er rimelig fed, synes jeg selv. Men det kostede mig også sådan cirka 400-500 kroner. Bare at købe som helt ny. Under den har vi så en kasse, som jeg købte inde i Aalborg ved en eller anden sneakershop, og det var rimelig cool. Skoene her, det er så nogle Powerpuff sko, nogle Dunks, hvad jeg ved. Jeg har ikke brugt dem særlig meget, jeg tror jeg brugte dem sådan 10 gange mindst. Så har vi nogle parfumer selvfølgelig. Man skal jo selvfølgelig dufte godt. Så er jeg begyndt at samle lidt på de her One Piece figurer her, som er i bronzefarve. Og jeg har indtil videre kun samlet 4 af dem, og de andre, der er ude lige nu, de er relativt dyre, så jeg har ikke lige købt dem endnu. Så har vi en forfærdelig masse Funko Pops her, der går op ad en trappe, som egentlig er sådan okay, fordi jeg kan ikke sådan helt se det i det, hvis jeg bare snilper dem, og så ikke får lov til at se deres ansigter egentlig. Så jeg købte den her trappe der, på samme tid med at jeg købte det ur, der er med dem setup, og det passer meget fint. Ved siden af det har vi alle de her Funko Pops her, som er One Piece. Mange af dem, der stadig er i kasserne, men mange af dem, som er stillet ud her. Det er egentlig bare en væg her, fordi jeg ikke har nogen andre steder, jeg kan putte det. Og under det har vi lidt mere One Piece, selvfølgelig. En kæmpe One Piece Luffy. Og så har vi under det nogle uger, og mange af de uger fik jeg til et event, der hedder Gamebox, som jeg sikkert også kommer til næste år, hvis jeg bliver inviteret. Så det er et event, I burde gå ind og se til. Det er ikke reklamation det her, men jeg vil bare sige, at det er et rigtig, rigtig hyggeligt event. Og så kan vi komme til sengen. Det er sådan lidt underlige sager herovre, men ja, vi har noget LED-lys, jeg har sat op her for ikke så lang tid siden. Vi har noget surround sound højtaler, nogle stativer til at holde dem. Ja, det er egentlig det, der er sådan herhenne af. Så har vi stativ her, og der er et billede der, som der lige kommer til at være lidt slået ud, fordi det er sådan en familie og sådan noget. Men ellers så har vi sådan lidt forskellige ting her. Vi har noget til noget VR, nogle ting, vi har sat op i setup'et. Lidt mere Funko Pop, der er lidt mere secure. Har en boks, der er lidt smør for nogle sko. Flere sko, SD'er, Pokémon, flere Funko Pops. Ja, det er egentlig bare boksene, altså kasserne til en hel masse af alle de ting, jeg har til mit setup, som jeg bare putter op. Og så har vi selvfølgelig mig, der sidder her i baggrunden her. Det er mit kæmpe store 65-tommer TV. Jeg ved ikke lige helt, om jeg kan sådan lægge mig tilbage, så I kan se det ordentligt. Der er rimelig meget at komme af her, så det er rimelig lækkert at have sådan en TV her. Under den har vi en soundbar, der er gigantisk lang, og også en PlayStation 5, der er lige her. Og det er sådan rimelig goated. Og vi har en subwoofer, de er rimelig grineren. Det er dem, der gør sådan, der kommer rigtig, rigtig meget bass, når der er. En hel masse kasser, et VR-headset, flere Funko Pops. Vi har manga, manhwa, DVD'er, gamle DVD'er, PlayStation-spil, noget anime, ja. Og så har vi selvfølgelig også en kæmpe Charizard-kort, som jeg egentlig skal af med her inden så længe. Det begynder at fylde lidt i rummet det her. Jeg har nogle planer med at lave det her bord her endnu længere, så det går herhen også. Men det er der ikke plads til, indtil jeg kommer af med alle de her Pokémon-ting her. Og op ad den her Pokémon-ting her har vi så noget til min PC-kasse, som er sådan lidt ligegyldig. Heri har vi de her musemotter her. Den ene er top, den anden er fyldt med en anden musemotte, som er også relativt dyr. Og så her har vi mit tøjstativ, og det er sådan okay.
Det er ikke sådan det vilde. Vi har noget Supreme, så også noget mere hoodie og vest. Ja, det er egentlig bare sådan det der er der. Men det er basically mit værelse som sådan, man kan sige. Der er ikke sådan alt muligt andet, der er her. Det er egentlig bare et værelse, hvor man skal være sig selv og kunne lave en hel masse content til jer selvfølgelig. Så med ikke andet at sige, har jeg egentlig bare tænkt mig at sætte mig ned, og så give mig til at spille nogle spil. Og hvis I ikke allerede har, så må I helt vildt gerne like den her video, hvis I rigtig godt kunne lide mit setup, eller gerne vil se mere af sådan noget her, hvor vi viser nogle forskellige ting, eller går ud og laver et eller andet udenfor. Hvem ved, jeg har alt grad til det. I skriver bare, hvad I gerne vil have mig til at gøre nede i kommentaren, og så gør jeg det måske. Så husk også at subscribe, fordi det vil virkelig gøre mig glad. Så hvis I ikke andet at sige, så må I bare have en rigtig god dag. Hej hej!